hands up. Hatten, den skal være. Skal jeg sætte hatten på? Jo. Ja, det er jo den, der skal forhindre tip-loss, ikke? Jo. This is the tip-loss preventer. Så er den god nok, ikke? Nej, så er den ude der. Ja. Jeg skønner ikke, det var noget rigtigt. Så er det. Ej, hvor sjovt. Sådan. Den er meget, den tager vinden lidt. Ja. Den løber fint, ikke? Jo. Ja. Jeg kan godt lide, at den løber fuldstændig, ikke? Jeg er ret lækker. Ja. Ja. Slukker bare på den røde her. Men du kan lige filme, når jeg sejler ud. Ja, men jeg skal bare vide, hvor jeg slukker. Du vil have kameraet med? Nej, vel? Nej, ikke det der. Jeg tænder det her. Ja, ja. Den røde, så slukker jeg bare. Ja. Men lad den køre indtil du må komme ind. Ja, det skal være glat. Thank you.